Jeg vil gerne vise jer, hvordan det er, man kan tilpasse et sidesæt, hvis man har brug for at skjule nogle celler. Nu tager jeg udgangspunkt i Supercore 30. Det kan gøres lige sådan i alle andre sidesæt. Fremgangsmåden er det samme. Jeg vil bare gøre opmærksom på at være ops på, hvad det er, I skjuler, og være ops på, at I ikke rykker for meget rundt med de andre celler. Jeg starter med at gå ind i menu og redigere grid layout. Derefter så skal jeg så vælge den celle, som jeg gerne vil have skjult. Det kan være i det her tilfælde, at vi vil skjule de her, hvor man udvider ordene. Jeg vil måske skjule den her. Grunden til, at det er en god idé at skjule cellerne, er jo fordi, hvis vi bare sletter dem, så sletter vi hele historikken, vi sletter alle siderne, der er der, og vi skal til at opfinde det hele igen. Tanken er jo, at vi forventer jo, at vi skal udvide ordforrådet senere hen, så det vil være rart, at man kan finde den frem igen på et senere tidspunkt. Den her celle har jeg markeret. Heroppe i celletilgængelighed, hvis jeg trykker på den, der står den som fuldt tilgængelig. Det er også muligt, og hvis nu vi har med en øjenstyringsbruger at gøre, at lige præcis den her celle, den kan man kun aktivere ved at trykke på den, eller bruge en mus. Men man kan også vælge den, der hedder ikke tilgængelig, det vil sige, at den kommer til at stadig at være synlig, sådan lidt utydelig, men stadig lidt synlig, så det vil sige, at man kan ikke trykke på den. Det jeg vil anbefale, det er, at vi laver den, der hedder skjult. Vi kan stadig, nu har jeg valgt, den hedder skjult, men vi kan stadig se den, fordi vi er i redigeringstilstand. Fordi så kan vi stadig kunne se, hvad det er, der ligger på placeringen. Det samme kan vi gøre. Det kan være, at vi vil gøre det ved flere. Jeg kan markere de to her. Celletilgængelighed, skjult. Det kan også være, at jeg vil gøre det med de her to. Celletilgængelighed, skjult. Og det kan også være, at der skal være nogle andre ting. Lad os tage de her to. Nu er det bare et eksempel. Det er ikke en vejledning i, hvad der er en god idé at skjule eller ej. Men vær meget opmærksom på, og ikke at flytte det rundt på tingene. Jamen, så ser det meget bedre ud, hvis den her den ligger der og sådan noget. Lad være med det, fordi det er jo tanken, at de skal fremhæve, altså gøre dem synlige igen senere. Og der er det rigtig godt, at placeringen af de forskellige celler, de er altså det samme sted. Så når I skjuler noget, så lad det helt gerne være, som det er. Selvom at det kan se lidt skørt ud, når man så går ud af det. Jeg siger afslut redigering, så kan vi se, hvordan det ser ud. Og så kan I se, så blev de fjernet, og så kan det være, at vi gerne vil starte med de her få ord. Og jeg kan ikke trykke på de her steder. Vil jeg gerne fremhæve dem igen senere hen, lad os sige, der er gået en rum tid. Nu synes vi er klar til at fremhæve lidt ekstra ord. Jamen så er det, at jeg tager den ene her, trykker på den, celletilgængelighed, fuldt tilgængelig, og siger afslut redigering, og så er hele, også stierne, de ligger der. Så det var den måde, man kan skjule celler på, og det er en rigtig god måde at prøve at graduere lidt i forhold til, hvor meget der skal være tilgængeligt på siden.